Ja, vi er kørende. Det her midlertidige fundament, som jeg har her, det fjerner jeg lige. Og så prøver jeg at lave et rigtigt fundament. Ikke at det ikke kan bruges det her, men så select all, og så delete, væk. Så skulle fundamentet være væk for bestandig, har jeg sagt her. Så vil jeg lave et nyt fundament, og hvis man gerne vil kigge på nogle af de fundamenter, som findes, der er flere fundamenter end det, der er herinde, så kan jeg anbefale, at man downloader de her eksempelsamlinger. Den her eksempelsamling ligger ude på nettet. Og hvis man går ind og søger, der er et link, direkte et link i opgaven. Der kan I selvfølgelig også hente det link ind. Man kan også bare søge på DanEDU, og så kan jeg se, at jeg har været derinde før. Det var så ikke rigtigt, så prøver jeg det igen. Den har nok flyttet. Bare DanEDU, og så DanEDU, det der dukker op, det taster I på. Så kommer I herind, og der kan I se, der er en eksempelsamling til 2017. Den der downloader man og installerer, og så kan man få kigge på den eksempelsamling, der er herinde, for ligesom at se, hvad ligger der ellers. Det fundamenter er jo system families, forstået på den måde. Det er noget, der ligger i en template. Enten så bygger man det op inde i projektet fra bunden af, og hvis man ikke gider det, men gerne vil se, hvad findes der og hvad kan man, så hugger man det selvfølgelig andre steder fra. Og systemfamilier, det er ikke bare noget, jeg kan lægge op på nettet. Det kan man ikke med almindelige familier, men ikke systemfamilier. De skal ligge i en eller anden template. Og det vil sige, man kan overføre fra en template til en anden. Man kan op under manager, så er der project transfer, project standards, så der kan man overføre ting fra en projekt til en anden. Man kan også copy paste mange af tingene ind, så det kræver bare, at man har åbnet det, og det vil jeg så gøre nu. Jeg vil gå ind og åbne et projekt, så jeg går altså herind, og så siger jeg åben, fuldstændig på samme måde, som man åbner en hver anden projekt. Den måde, den installerer de her eksempelfiler, de bliver lagt under documents, så derfor skal man klikke på documents her. Og så finder man det, der hedder Revit DanEDU eksempler. Der ligger en her, den dobbeltklikker man på, og så ryger man ind til eksemplerne. Der er en fil, en Revit-fil, som indeholder vinduer og døre. Så hvis man gerne vil se, hvad er der af vinduer og døre, det er også tagvinduer, kan jeg se, man er her, så kan man klikke på den der, og så kan man jo simpelthen hugge objekter direkte herindefra. Vinduer og døre er typisk ikke systemfamilier. Så denne her, den vil man kunne finde. Nu bruger jeg ikke så meget denne her til vinduer, der er det, fordi der er kommet et BIM-objekt, som indeholder så mange gode, også man kan sige skandinaviske, eller dem vi bruger her hjemme, altså metriske vinduer og døre. Og det er dem, vi har set på før. Så er der noget om elevatorer, det har jeg ikke rigtig brug for her. Så er der noget med structure energy, den er ikke rigtig opdateret, så den er ikke særlig interessant mere. Så er der systemfamilier, det er dem, jeg snakker om. Og så er der til sidst en bygning, som er projekteret, som er en vi har brugt til noget kodning, klassifikation, som vi også kommer lidt ind på senere. Systemfamilierne her, den åbner jeg så den her, det projekt her. Og derinde, der kan man finde trapper, rækværker. Man kan finde, hvis jeg hopper over i 3D, så kan I se, der er forskellige former for spærretyper. Der er curtain walls, som jeg ikke anbefaler sådan lige at bruge. Men trapperne kan jo være svært at lave, og der er forskellige former for trapper og rækværker. Ved jeg ikke, om der er så meget forskellige. Det ser ikke sådan ud. Jo, der er lidt hegn og sådan noget hernede også. Der er også forskellige former for railing fence. Der kan man se, at man kan lave det på den måde også. Så der er mange typer af de her, som man kan bruge. Og det er lidt mere rustikke, som vi har her. Eller bare en indhegning til husdyr, kan man jo også lave. Så hvad man nu vil bruge til det her, der er ramper lavet på den måde her. Eller hvad er det? Tagudhæng, undskyld, til det. Så har vi forskellige former for tagkonstruktioner, der ligger hernede. Og det kan jo være svært lige at tage, derfor har man været inde og delt op. Når man går ind i floorplan, så kan man se, der ligger forskellige, for eksempel walls. Så kan man gå ind og kigge på vægge her. Så ligger der en hel del vægge herinde. Og der ligger også sections, så man kan kigge på de forskellige. Nu kan det være lidt svært at læse, medmindre man zoomer meget tæt på, hvad det er. Så man kan jo lige ændre den her måske 1-100. Man kan også have ændret tekststørrelsen, så den var lidt større. Så forsvandt, kan I se.
Så de her forsvandt, når jeg sagde 1-100, det ved jeg i grunden ikke helt hvorfor. Men så kommer der forskellige former for fundamenter. Det er det, der ligger i den første. Og basic wall ligger i den næste. Og hvis man klikker på det her, så får vi jo et snit af det. Det får jeg sikkert ikke så meget ud af at kigge ovenfra. Så vi går ind og kigger på snittet. Og så skal vi dernede, hvor der er fundamentet. Så vil I se, der er et fundament her. 390 mm fundament, hvor der er termoblokke, og så er der noget beton. Den passer faktisk meget godt til vores. Det er 408. Der bliver jo så noget pusning bagefter. Her der er en basic wall. Også foundation. Concrete with footing. Der er der. Så er der lavet en her, en 390, hvor vi ligesom har vores sokkel lagt ind, som er en sådan wall sweep, der er lagt på direkte. Denne her sweep er en, der er lagt, så vidt jeg ved, ovenpå. Jeg tror faktisk, man kan slette den, hvis man vil. Det er Ctrl-Z. Den kan laves på samme måde, som vi lavede vores gesims også, så der vil man faktisk kunne lægge den ind som en sweep der. En lidt anden måde at gøre det på. Men ellers kunne man sagtens lave det som det her, som en wall sweep. Og wall sweeps, hvis man går ind, jeg tror det faktisk er herinde under walls, hvis man går herind, så kan I se, der er wall sweeps her også, så man, det er altså noget, man kan lægge ind. Der er også det, der hedder wall reveals, det er også noget, man kan lægge ind der, så det har vi ikke været ret meget inde på, men det er altså noget, man kunne, en måde at kunne gøre det på. Så er der her termoblokke, endnu flere, det er bare termoblokke, hvis man vil have en, og selv dykker sammen på den måde, så kan man bruge den. Det jeg vil tage udgangspunkt i, det er den der. Sådan meget simpelt. Den vil jeg prøve at bruge. Og inden vi ligesom hiver den over, så vil jeg lige sige, hvordan kan den her være bygget op. Så vi går lige ind under Edit Type. Og så kigger vi på, hvordan den er bygget op. Og den er bygget op som en stacked wall. Så det er faktisk ikke den, jeg vil bruge. Det var ikke bruge stacked wall. Hvorfor vil jeg ikke bruge stacked walls? Det vil jeg ikke, fordi hvis jeg går ind og siger stack wall og siger edit type, så er der ingen koder herinde. Og når jeg skal bruge Sigma til det der, så skal jeg altså kunne lægge koder ind. Så denne her, den dur ikke. Er der en, som ikke er stack wall? Stack walls anbefaler jeg, at det er skide smart, vil jeg sige, fordi du kan bygge hele din væg op, helt fra fundament, sådan så når du tegner, så har der både fundament og forskellige former for ydervægge. Det kan både være let og tung i samme væg, delt op i de højder, det nu er, så tegner man bare rundt sammen hele væggen. Smart. Man kan bare ikke kode den. Så stack wall, så sætter vi væggen oven på hinanden og kan lave det der. Det er ret smart, hvis man meget hurtigt lige vil lave noget, så kan man bruge den der til at tegne hele bygningen i løbet af få sekunder. Så jeg tror, jeg tager udgangspunkt i den der, og så vil jeg sige, den der klods sweep der, den kan finde. Den kigger, der står basic wall, der står ikke stack wall, og forskellen mellem denne her og den anden, rent udseendemæssigt er der ingen forskel, men opbygningen er der. Herinde vil I kunne se, der er koder, og en af de koder, vi skal bruge, det er keynoten. Den ligger der. Det var der ikke i Stack Walls, derfor kan jeg ikke bruge den i Sigma. Og jeg kan ikke prisberegne den, så det dur ikke. Så går man ind og siger Edit, og så vil man prøve, og hvis man går ind under denne her view, den står rigtigt, så kan man se her, så prøver jeg at se, kan jeg vide, om det ikke er lagt som sweep, det vil jeg gætte på, det var. Og det er det også. Og der kan I se, der er en profile, ligesom vi har lavet Gesimsen, så er der en profil, der hedder LV Termo. Jeg ved ikke, om den hedder mere, men den hedder Termoblok, og der står ret meget mere. Sådan der. Den hedder 390x400. Det vil sige, at den her termoblok er 400 høj. Det svarer til to termoblokke af 200. Og det vil sige med midterisolering. Og bredden af dem er 390, det er standard størrelse. Og så kan man se, hvordan det ellers er lagt ind her. Og OK. Og ellers så er det jo bare en ganske almindelig beton, concrete, som vi har 390 af her. Ikke? Så den falder i min smag, så det jeg gør, det er, at jeg tager denne her, så siger jeg Ctrl-C. Og lukker lige ned, hvad der er af vinduer der. Så siger jeg Ctrl og Tab. Så hopper jeg over her. Og der kan jeg jo stille mig i stueplan et eller andet sted, hvor man nu er. Så siger jeg Ctrl-V og OK. Og lige klik et eller andet sted. Nu ligger den derinde. Så nu ved jeg, at jeg vil kunne tegne min vægge, men, eller mine fundamenter. Inden jeg vil tegne mine fundamenter, så opretter jeg lige en fundamentsplan. Det gør det en lille smule nemmere.
Hvorfor står der finish her? Complete eller andet? Sådan der. Inden jeg tager kopier stueplanen, vil jeg sige duplicate uden detaljer, så ser den stort set man til ud. Så går jeg herind, og så siger rename, og så kalder jeg den fundament. Det er stueplan. Grunden til den stueplan, fordi det er det niveau, jeg ligesom tager udgangspunkt i. Så stiller jeg, der fik jeg kommet til, når man lige flytter, så nogle gange får man flyttet noget, så lige kontrol-sæt. Nej, så er renamen. Sådan der, så skulle jeg ikke kontrol-sæt. Så skal jeg ned og finde min view range, den har jeg hernede. Og mit top, hvor jeg kigger, den sætter jeg til 0. Så kigger jeg i level 0. Så mit cutplan, det sætter jeg i minus 200. Så vil jeg skære nogenlunde i termoblokken. Det kan man nok ikke se. Men så går jeg længere ned. Associate stueplan. Man kan bare sætte den til unlimited. Det må man selv om, hvordan man gør. Jeg sætter den bare til unlimited. Sådan der. Så jeg kigger bare nedad. Og så siger jeg OK. Så ser det sådan her ud. Så ser jeg jo ikke ret meget. Og det jeg så gør, det er, at jeg går ind under og sætter min underlay. Den ligger her. Og siger underlay stueplan. Så lægger jeg min stueplan som et tegnet underlag. Så starter jeg et sted, hvor det kan give mening. Der er nogle af de her, jeg lige skjuler. Height category, det er HC. Og height category, det er HC. HC, der er noget af det her, jeg simpelthen ikke gider at se. Sådan. Og modulenlinjerne gider jeg faktisk heller ikke se. HC. Sådan. Der er også gulvløb, det betyder ikke så meget. Så nu har jeg nogenlunde en råskitse, kan man sige, af mit fundament. Så gør jeg det, jeg går op under architecture. Så går jeg ved en wall, ganske almindelig architecture wall. Går ned og finder den foundation, som jeg havde. Den hedder 390 combined. Det er denne her. Så står der base offset. Den går 1000 ned. 900 kunne måske gå ned, eller 1000, det er sådan, hvad man nu synes. Men minimum er i hvert fald minimum 900, men hvis jeg nu flytter for eksempel, bare ændrer på offset, hvis jeg flytter terrænet, sådan, så jeg flytter lidt op, så mit level kommer til at ligge 1500 over, så er mit terræn længere ned. Så det er måske en god idé at se 900 plus i hvert fald 1500, så minus 1100, så er jeg i hvert fald på den sikre side, ikke? At jeg skulle komme ned i frostfri cykel. Læg lige mærke til de minus 1100. Den går nedad, der står også death, den går nedad. Når man skriver herover, fordi den siger, at det står nedad, så skal man skrive plus her, men den angiver det som minus her. Det skal man lige være opmærksom på, det kan godt forvirre lidt. Det ene sted står der som plus, og det andet sted står der som minus. Så hvis jeg skriver plus der, så er det minus minus, så går den faktisk opad. Så det skal man lige være opmærksom på. Wall centerline skal jeg ikke bruge, jeg bruger finish face interior, jeg vil gerne have det til at flukke indvendigt. Ingen offset, og så tegner jeg uret rundt, og det vil sige, at jeg starter her. Og kunne jeg vælge alle væggene? Det, jeg kan lige prøve en gang. Jeg siger lige escape en gang. Der er ikke noget, der hedder vægge herovre. Der er den grønne linje her. Jeg har haft meget svært ved at få det til at virke. Jeg vil meget gerne oversætte et eller andet. Og det undrer mig nu lidt. Og jeg har prøvet at så gå ind og så sige, jamen, tabulator. Og I kan se, det har lidt svært ved det her, så der er ikke rigtig nogen nem vej ud, hov, der røger ud af den, anden end jeg vil tegne den. Altså, på den måde her. Så jeg kører hele vejen rundt. Så skulle mit fundament er lagt rigtigt, og det er selvfølgelig en god idé, når man laver fundamentet, at lige tjekke, at det ser fornuftigt ud, og det kan jeg kan lige gå ind og se reset her, og så lige tjekke, det kunne være den der, go to view, hvordan ser det ud, og så ser det sådan der ud. Så man kan se termoblokkene, og man kan se, hvordan det er bygget op. Her der kommer jo, det kunne man lægge på, men ellers må man jo tegne det, men der skal noget pus på der.
Det her, det skal beregnes i løbende meter. Den kender længden af fundamentet, så det er i orden. Men der er nogle af de bærende vægge, som ikke er fundamenter på herinde. Og, eller er der? Det kan, der er fundament, dem sletter jeg ikke. Der er jo de her fundamenter, der ligger herinde, så det kan godt være, at jeg lige skulle se, at der er fundamenter under resten. Dem vil jeg nok bibeholde som ganske, altså der behøver ikke være termoblok, så dem vil jeg bibeholde som ganske almindelige, de der bearing footing. Halløj, så vi kigger lige ind her. Se, hvordan ser det ud, hvis jeg nu kigger på tværs. Det er denne her. Så skulle jeg gerne kigge på alle fundamenterne. Go to view. Og den skal gå ned i samme højde. Så jeg tager lige og siger, jeg vil gerne grave ud. Og jeg graver lige dybt til det her. Det vil sige, at denne her skal laves 200 større. Så jeg går ind og tager den der, går ind og siger edit type. Og kan se, at den har en foundation thickness på 300. Den ændrer jeg til 500. Og grunden til, at jeg ikke rename eller duplicater, fordi det er det alle sammen, der skal rettes også. Og den, jeg har tegnet, kan jeg jo lige så godt rette op. Bredden er 400, den er god nok. Jeg går lige op og siger rename her. Og sætter denne her i stedet for til 300 til 500. Sådan der, og OK. Og sørg lige for, hvis der er noget med vinduer og døre, så skal der sættes flueben der. Det er der ikke i dem her. Kan jeg lige sige. Der er ikke nogen vinduer breaks derinde. Ikke så vidt jeg lige husker i hvert fald. Ellers er det den, man skal sætte. Create similar. Det kan jeg gøre ved at sige sådan der. Og så peger jeg på den der. Og jeg peger på den der. Så skulle jeg gerne. Åh, jeg mangler lige en. Så skulle der være fundamenter under det hele. I samme dybde. Og nogenlunde som det skal være. Der er en væg, jeg ikke har, kan I se det? Så hvis jeg lige tager den der højreklik, create similar, den skal også derned. Sådan.